Vi har om Tunneldal, Isøbakke og Åse. Og vi er Andreas, Melissa, mig og Stine fra 2. A. En ås. Når vandet løber væk, tager det en masse grus, sand og ler med sig. Noget af det bliver så ført frem foran gletsjeren af denne såkaldte hedesletter. Og de hedesletter, de er sådan næsten helt flade. Det andet, det bliver så liggende på forskellige vis, efter at gletsjeren så har trukket sig bort. Nogle steder i Danmark kan man så se dette i form af en ås. En ås er en aflam bakke, som er dannet af smeltevandsaflejringer i en tunnel under en gletsjer. Smeltevandsskabte åse, de kan være anselige bakkestrøg, op til 30-40 meter høje, indtil 500 meter brede, og i nogle tilfælde mere end 30 km lange. Inde i gletsjeren, der er der sten, og det er som regel sedimenter fra Norge, Sverige og Finland. Under gletsjeren, der løber der vand i en tunnel, og når gletsjeren så smelter, løber der så meget vand, og i vandet, der er der så rigtig store og små sten, som også er sedimenter fra gletsjeren, og det bliver så aflejret på jorden, når vandet så ikke strømmer så hurtigt. Og når vandet så strømmer helt langsomt, så bliver de små sten aflejret, og når der så er mere vand i tunnelen, bliver det kun de største sten, der bliver liggende. Det vil sige, at i en ås, der ligger stenene sorteret. Og ås, den ligger lige her. Ås. Ja, tunneldale. Tunneldale, de opstår, når floder og smeltet vand eroderer landskabet, altså når det afgnaver, altså i jordfladen. Og det sker så under en gletsjer, eller under istidens islag i Danmark. Som man kan se på billedet her, ligger isen over, og så er der så smeltevandsaflejring og landskabet under. Under denne proces så er smeltevandet under et voldsomt tryk fra isen, og der dannes dale i landskabet under islagene. Og de varierer i forhold til isens tryk, samt vandafstrømningens omfang og hastighed. Det er altså de ting, der afgør, sådan, hvor stor tunneldalen bliver. Og mange af de store dale i Danmark er tunneldale, især det jyske landskab. De største jyske dale er op til 1 km brede, og de er 5-10 meter på dalsiderne, og kan strække sig fra 20-70 km igennem landskabet. For eksempel så er der den store dal, hvis østlige side af den havdækkende ende udgør Mariager Fjord. Og det kan så ses på billedet, hvor der er en tunneldal, og så er der Mariager Fjord. Og så er der Isøbakker. En isøbakke bliver dannet, når en lavning i isen bliver fyldt med vand, og derved dannes der en sø, hvor der tilføres sedimenter, der ikke kan komme væk igen. Strømhastigheden afgør, om aflejringerne er grov eller finkornet, når det kommer ned i søen. Når isen så smelter, vil det aflejrede sediment danne en fladtoppet bakke med stejle sider. Ås er afstøbninger af smeltevandsfloder, og isøbakker er afstøbninger af små, midlertidige søer fra det dødis, som ligger omkring. På dette billede kan man se, at isen er ved at smelte. Det sker dog uregelmæssigt. Derfor opstår der små søer mellem isklumperne. Derfor vil smeltevandet medtage ler, sand og grus med sig, og det vil blive aflejret i bunden. Ved dette billede er isen og smeltevandet væk. Nu er der kun de aflejringer tilbage, som fyldte hullerne i dødisisen. Den vil efterfølgende blive afrundet af erosion. Man kan se, at det er en issø, da bakken har stejle sider med en flad top.